Hej. Hej. Det der er endnu en afsnit af TBS. Det der er et lidt specielt afsnit, fordi jeg har Rasmus Poulsen på at se. Vi kender ham nok ikke. På. Okay. Der kommer en YouTube-kanal i morgen. Jeg laver en i morgen. Jeg har ikke haft tid til det. Og Der kommer et link. Rasmus, nu skal du sige, hvad for nogen der. Og jeg... Er det her... Hvad for en? Er det her den stærkeste? Det her, det er den mildeste. Den skal bare skrives over. Og det her, den hedder Chili Hot Rabbit. De skal i hvert fald ikke skrives over. Og den Den kender jeg godt. Det har man netop. Den er fandme stærk. Ja. Det tror jeg. Ja, den er det. Vi kender også nogle YouTube, der lavede den. Hvis I går ind på Lassen Hatten og Benjamin Jønsson, de har også lavet en med habanero. Og de er meget... Så kan vi se, hvad deres reaktion er. Så jeg bliver bedre til det. Ja. Så jeg ikke tror det. Så Det er fandme lækkert. du vælger hvilken chili. Ja. Vi skal smage først. Så er den vildeste. Min far sagde altid, tag det stærkeste først. Så vi tager det vildeste. Nå, ja. For jeg hedder fandme ikke min far. Han er fandme sød. Jamen, så er det. Ja, må hun ikke være det? Jo. Ej, hvor mange stykker skal vi have? En. Hvorfor fanden skal det? Nå. Var der kun én med? Den er i selvkøbt. Ja. Ja. Det var fandme stærkt, det der. Du tager bare en. Fordi jeg skal lige klar. Jeg skal lige skåle. Hvad fanden laver du? Skal vi? Ja, Du okay, 3 sekunder. Skål. Skål. Jeg skal tjekke den i hvert fald 1 minut. Og der er tid på. Ikke slemt. Smager næsten af peberfrugt. Ja, jeg synes også. Men jeg tror næsten, vi skal have nogle kerner med. Jeg tror næsten, vi skal have noget mere. Jeg har haft kerner med. Smager det særligt? Nå, så Det gør ikke en forskel. Nå, men så går vi videre til næste. Så skal du være sige dem. Den behøver vi ikke skære den. Så jeg kan bare tage den med. Nej, det er ligesom skal have top med. Er du klar? Vi bider den bare, ja. Vi bider bare. Fuck, det var lidt dårligt. Der er rigtig mange kerner i den her. Og jeg har smagt den. Og det er bare en stærk læbe. Ej, jeg vil ikke være med mere. Okay, jeg er med mere. Altså, vi har ikke brugt vores mælk. Vi er faktisk seje. Jeg har faktisk... Au! Jeg rørte den med mit sår. Sviger på den. Okay, vi venter lige til det. Skål. Der, 3, 2, 1. Jeg er fandme større. Den cutter vi lige fra. Ja, den er meget stærk, jeg siger også det.
Ja, jeg græder altså ikke. Fordi jeg er ved at dø af. Efter det der afsnit skete det. Okay. Det ligger 5 mål igen.